til den her video alle sammen. I dag er det part 3 af at prøve at få guldet hjem til Danmark. Første part, se den først. Jeg vil ikke afsløre for meget, men i den anden part gik det ikke lige så godt som i den. Nej, Bo! Det skal ind! Ja! Ja, Ronaldo! Assist! Det er farligt det her, men jeg bliver nødt til det. Det er dig. Wow! Den duel kan de altså godt vinde. Ja da! Kom nu afsted! Den! Ja! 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 Cristiano! Wow! Nej! No! Yes, Cristiano! Kom nu, Cristiano, imod Portugal endda! Men Polen faktisk. Ja, Polen. Jeg er så glad. Vidste du, at 2 plus 2 er 4 og 4 Jeg er step padding too. I er målforskel. Okay, mig og en eller anden imod Cristiano Ronaldo. Nej! Ja! Ja! Go! Shit! Shit! Nu har du overgået din taletid. Hold dit bedekæm. Han er endda power jo. Yes! Et double for mig! Et double for mig! Shit on! Oh, han... Mr. Beast, han trykker. Yeah, Mr. Beast, show me your booty. Show Ja, det er et hat-trick! Hat-trick! Jeg er bedre end Cristiano Ronaldo i 2022 World Cup. Ja, var jeg bedre end Messi? Men jeg havde flere knockout goals end Ronaldo allerede. Og jeg er bedre end Ronaldo. Ej, okay. Og nu! 1, 2, 3! Ja! Kom! Nu! Ja da! Boom! La bag! Kom nu, jeg har scoret et hat-trick allerede! Ja! Kom! Nu! Det er så godt! Kom nu! Ja! Cameroon. Okay, så jeg skal logge ind nu. Jeg kan blive bedre end Damsgaard. Det kan jeg virkelig. Jeg er bedre end Damsgaard. Sådan der. Det betyder at cook nu. Den skal væk! Og vi lader det! Nej. Hold fast. Ikke hold fast i den. Nej! Bro. Nej, bro. No. Lad os sørge for, at Danmarks målforskellighed ikke er lige så dårlig. Jeg vil tabe mere. Jeg skal... Nej. Det er godt det her. Ja! Det er min anden! Det er det! Jeg er ligeglad! 4-3. Det er fint. Vi må satse alt på Tyskland imod Danmark. Danmark imod Tyskland. Ingen tid for jokes her. Ja da! Ja! Yes! Kom nu! 1-0! Ja, Christine!
Ronaldo. Oh, genius! Absolute genius! Ja! Det er Ronaldo! Kom nu! France level in what is turning out to be. Hat-trick! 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 Kom nu! Jamen kom nu! Cristiano Ronaldo har spurgt mig for en femteplads. Jeg accepterer. Oh shit. Yes! Finalen! Finalen! Yes! Yes, vi er i finalen! Vi er i finalen! Kom nu! Jeg er imod Cristiano. Nej, bro! Okay, vi har nogle par gode. Ja, du er sendt afsted! Ned flatled linjen. Keeper! Keeper! Den er inde! Den var inde! Hallo, det er rigtigt! Det er rigtigt! Det er fucking rigtigt! Vent lige. Det her er min video. Vi vunder den back! Vi vunder den back! Det er min video, det her! Vi vunder den back! Danmark imod Rusland den her gang. Yes! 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 Kom nu! Jeg jubler ikke for tidligt den her gang. Ja, det er det andet. Det er det andet. Yes! Yes! Mulak! Motetus! Ja, du er så god! Du er så god, bro! Øj, jeg prøver at sende ham afsted, og det gør jeg! Ja! 3-0 i finalen! Kom nu! Assist af mig! Assist! Kom nu! 5, 4. Ej, så er det faktisk sted, hvor jeg stiller den. This means the world to Messi, to Argentina, to South America. It is.